De sidste mange år har verden og Europa i særdeleshed været præget af finanskrise. Der er kæmpe stor arbejdsløshed i ikke mindst de sydeuropæiske lande. Hver anden ung i Spanien er arbejdsløs. Og i Grækenland der går folk sultne i seng. I Europa plejer vi at have stor glæde af hinanden, når der er opgangstider, hvor vi kan sælge varerne hos hinanden. Jeg synes også, vi har en forpligtelse på hinanden, når det går dårligt. I Danmark har vi klaret os forholdsvis godt igennem finanskrisen. Blandt andet fordi vi gennem årtier har reformeret vores arbejdsmarked, og vi sørger for, at pengekassen stemmer, når vi går hjem om aftenen. Og så har vi brugt krisen også til at tilpasse, men vi har også investeret penge, så vi kunne sætte gang i offentlige investeringer og byggerier for at undgå at slå økonomien bunden ud af økonomien. Lige præcis det tror jeg, at de andre europæiske lande kunne lære af os. Og vi skal bruge fællesskabet til at hjælpe dem til at komme igennem den her krise. Man burde i Europa gøre, som vi har gjort i Danmark. Både justere og investere. Husk at stemme den 25. maj til Europaparlamentsvalget. Og meget gerne på mig. Jeg hedder Christel Schaldemose, nummer 3 på den socialdemokratiske liste.